Forestil dig en usynlig fjende, der hærger Europas økonomi fra skyggerne. Glem alt, hvad du troede, du vidste om mafiaen, de røgfyldte barer, de romantiske donner og de dramatiske skudvekslinger. Den sande virkelighed er langt mere uhyggelig, for den gemmer sig mellem Calabriens solbagte bakker, hvor en kraft har lært at være så usynlig, at den i årtier blot blev anset for at være en samling af landevejsrøvere, mens den metodisk som en ondartet svulst fortærede kontinentets økonomi. Dette er ikke en historie om familie i romantisk forstand. Det er krøniken om skabelsen af en global korporation, hvor blodsudgydelse er en ren driftsudgift, og tavshed er den mest værdifulde valuta. Velkommen til Limbadi, et lille bitte punkt på kortet, der blev det sorte hjerte i et verdensomspændende imperium. Her, midt blandt olivenlunde og efterkrigstidens fattigdom i Italien, opstod den forbandelse, som verden ville lære at kende under navnet Mancuso-klanen. Historien om denne forbandelse begynder ikke med en spektakulær forbrydelse, men med en biologisk kendsgerning, der blev til skæbne. I midten af det 20. århundrede, da Italien forsøgte at komme sig oven på 2. verdenskrigs ruiner, skete der i Giuseppe Mancusos patriarkalske familie, kendt i området som Don Pepe, noget, der dengang blev anset for at være en guddommelig velsignelse, men som senere blev en forbandelse for hele Calabrien. Han fik 11 børn. De 11. generation ville anklager kalde dette afkom et halvt århundrede senere, men dengang i 50'erne og 60'erne var de blot munde, der skulle mættes i den glemte provins Vibo Valentia, hvor staten kun var til stede nominelt, og den sande magt blev målt i mængden af jord og evnen til at forsvare den. Calabrien i de år var et sted, hvor tiden syntes at have stået stille. Den feudale struktur, grusomhed som livsnorm og total fattigdom skabte det ideelle urmiljø for monstrets fødsel. De unge mancusoer voksede ikke op med eventyr, men med hårde overlevelseslektioner. Deres første kapital var ikke snilde, men rå animalsk styrke og en absolut, næsten sekterisk samhørighed. Mens andre klaner af Ndrangheta, en arkaisk og dengang stadig ukendt organisation uden for regionen, beskæftigede sig med kidnapninger og småpengeafpresning, begyndte Mancuso-familien at bygge noget anderledes. De forvandlede deres store familie til en taktisk fordel. 11 brødre og søstre er ikke blot en familie. De er en kampklar deling, hvor hver soldat er bundet til kommandanten af blod, der ikke kan vaskes væk. Blandt denne kult ulve skilte især den yngste sig ud, født den 16. Marts 1954, Luigi. Ham, der årtier senere ville blive kaldt Hviskende El Tio eller Usignorino. Men det ville ske senere. For nu, i 60'ernes støv, begyndte Mancuso-brødrene, anført af de ældre Francesco og Giuseppe, kaldet Imbroglia for hans evne til at snyde i forretninger og med mennesker, deres vej mod magten fra det laveste punkt. Deres metoder var langt fra elegante. Det var ren terror, rettet mod naboer, bønder og småhandlende. De bad ikke, de tog jord, kvæg, vand, respekt. De første politirapporter fra tiden tegner et billede af en typisk landevejsbande, kvægtyverier, brandstiftelse af lader, knivslagsmål. Carabinierierne betragtede dem som et problem af lokal karakter, blot endnu nogle landsbybøller, der ville slå hinanden ihjel og forsvinde. Det var en fatal fejl. Myndighederne så bag de beskidte skjorter og den rå dialekt ikke fødslen af en ny struktur, la cosa nuova, den nye ting. Mancusoerne ville ikke blot være banditter, de ville være herrer. Og for at opnå dette var de villige til at træde på enhver lov, selv Ndrangetas mest hellige. Mod slutningen af 60'erne var Limbadi ikke længere blot en landsby. Det var deres fæstning. Familien begyndte en ekspansion, der for altid ville ændre den kriminelle landkort i syden. De nøjedes ikke med at fordrive konkurrenterne. De absorberede deres territorier ved at bruge den brændte jords taktik. Hvis de gamle bosser fra nærliggende byer, som Nicodera, forsøgte at gøre modstand, blev de fundet døde eller forsvandt sporløst. Den berømte Lupara Bianca, hvor liget aldrig findes,
og familien fratages selv retten til en begravelse. Det var i disse år, i en atmosfære af konstant spænding og krudtslam, at den fremtidige Supremos karakter blev formet. Luigi, som den yngste, absorberede denne grusomhed som en svamp, men i modsætning til sine impulsive brødre, lærte han ikke kun at skyde, men også at tænke. Han så, at rå styrke har en grænse, og at sand kontrol kræver mere. Frygt blandet med afhængighed. De 11's generation blev fundamentet, hvorpå et skyskraber af kokain, beton og korrupte embedsmænd senere skulle bygges. Men for nu var de kun kaosarkitekter i en enkelt provins, der trænede på de svage, før de udfordrede de stærke. Ingen kunne dengang forestille sig, at disse halvanalfabeter fra Lombardi et halvt århundrede senere ville sidde ved samme bord som kolumbianske narkokarteller for at afgøre skæbnen for milliardkontrakter, og at deres efternavn ville blive synonymt med ordet magt langt ud over Italiens grænser. Ondskabens frø var blevet sået, og jorden var rigeligt vandet af det første, stadig forsigtige blod. Men selv den mest ambitiøse rovdyr forbliver en sjakal, indtil den lærer at jage løver. For Mancuso-klanen var den flok løver, der stod i vejen for den absolute hegemoni, den mægtige Molé-Piromali-koalition, som i midten af 70'erne allerede kontrollerede hele Gioia Tauro-sletten, og de facto var kongerne af Calabrien. De var ikke simple banditter, men Ndrangheta's aristokrati, folk der sad i de samme loger som borgmestrene og afgjorde statslige udbud, mens Mancuso-brødrene stadig gjorde deres hænder beskidte med småbøndernes blod. Konflikten var uundgåelig, som sammenstødet mellem to tektoniske plader, og da den brød ud, skældede Vibo Valentias jord af en grusomhed, der fik selv de mest erfarne carabinierier til at blegne. Officielt har denne krig intet navn i historiebøgerne, men i politiarkiverne går den som en række blodige hævnaktioner, der begyndte i 1977. Det var ikke et klassisk frontalt sammenstød. Det var en udmattelseskrig, hvor vinderen blev den, der var klar til at overskride grænsen for menneskelighed. Mancusoerne forstod, for at sidde ved forhandlingsbordet med giganter som piromalierne, måtte de først få dem til at bløde. Det første blod blev udgydt pludseligt og urent, hvilket satte tonen for hele årtiet. Mordene blev begået demonstrativt, ofte midt på dagen, på overfyldte pladser eller i proppede barer. Målet var ikke kun at eliminere konkurrenten, men at ydmyge hans klan offentligt, at demonstrere, at de gamle guder ikke længere kunne beskytte deres undersåtter. I denne kødhakker holdt Luigi Mancuso, der dengang lige var fyldt 20 år, op med at være blot en lillebror. Han forvandlede sig til et spøgelse. I modsætning til sine ældre brødre, der foretrak frontale angreb og højlydte skudvekslinger, handlede Luigi som en kirurg, der fjerner en svulst. Det var i disse år, ifølge operationelle data, at han begyndte at danne sin personlige garde. En gruppe loyale snigmordere, der ikke svarede til nogen andre end ham selv. De efterlod ingen spor, talte ikke i fængslerne, og mest skræmmende, de kendte ingen nåde. Elimineringen af Vincenzo Oliverio i 1977 var det første signal. Reglerne var ændret. Den gamle Ndrangheta æreskodex, der forbød at dræbe foran kvinder og børn, blev smidt i skraldespanden. Mancusoerne dræbte, hvor som helst de fandt fjenden. Det vigtigste trofæ i denne krig, som blodet flød for, var den igangværende havn i Gioia Tauro. I 70'erne hældte den italienske regering i et naivt forsøg på at industrialisere det tilbagestående syd milliarder af lire i opførelsen af et gigantisk metallurgisk kompleks og en havn. Komplekset kom aldrig i drift og blev et monument over korruption, men havnen forvandlede sig til en guldmine. Mancusoerne var de første til at forstå. Den, der kontrollerer kajerne, kontrollerer ikke kun varestrømmen, men iltforsyningen til hele det kriminelle Europa. Mens andre klaner sloges om affaldsbortskaffelseskontrakter, sigtede Mancusoerne og deres midlertidige allierede mod containerne. Men for at komme ind i havnen, måtte man bryde modstanden fra dem, der betragtede den jord som deres eget len, Piromali-klanen.
Kulminationen på konflikten var en række henrettelser i begyndelsen af 80'erne, da Mancusoerne ved at bruge hit-and-run-taktikken metodisk eliminerede de fjendtlige klaners løjtnanter. Men Luigis geni viste sig ikke i evnen til at dræbe, men i evnen til at stoppe i tide. I det øjeblik, hvor krigen truede med at ødelægge begge parter og tiltrække Roms opmærksomhed, foretog Mancusoerne et uventet træk. I stedet for at gøre det af med den svækkede fjende, tilbød de ham en alliance. Det var en strategi værdig Machiavelli. Hvis du ikke kan ødelægge fjenden, gør ham til din partner og absorber ham derefter. Således opstod den dødbringende akse Mancuso-Piromalli-Pesce, et triumvirat, der forvandlede havnen i Gioia Tauro til Europas vigtigste narkoportal. Gårsdagens fjender, der endnu ikke havde vasket blodet af hænderne, satte sig ved samme bord for at dele de milliardstore fortjenester fra fremtidige kokainleverancer. Det var netop denne manøvre, skiftet fra krig til strategisk partnerskab, der endelig cementerede Luigis ry, ikke kun som en kæmper, men som en fremsynet kriminel politiker. Han beviste, at han vidste, hvordan man forhandlede, hvor andre kun vidste, hvordan man skød. Men prisen for denne fred var forfærdelig. Titus-inder af lig, begravet i betonen på nye motorveje eller opløst i syre, blev fundamentet for det nye imperium. I midten af 80'erne holdt Limbadi op med at være blot et punkt på kortet. Det var frygtens hovedstad. Bønder betalte beskyttelsespenge, ikke fordi de frygtede at blive tævet, men fordi de vidste, et nej betød forsvinden. Og ingen, hverken politiet, kirken eller staten, kunne beskytte dem mod de Ellevas familie, der netop havde tvunget Calabriens mægtigste bosser i knæ. Mod slutningen af 80'erne mindede Calabrien om en slagmark efter et tæppebombardement. 700 lig på 6 år, det var prisen. Ndrangheta betalte for interne fejde. Men mens andre klaner fortsatte med at tælle kugler og begrave sønner, forstod Luigi Mancuso, ung leder, men allerede skræmmende moden for sin alder, en simpel ting. Krig skader forretningen. Mens sicilianerne fra Cosa Nostra under Totoriinas ledelse forberedte sig på at erklære krig mod staten, sprængte motorveje i luften og dræbte anklagere, valgte Mancuso en diametralt modsat vej. Han besluttede at blive usynlig. Tiden med Pax Mafiosa, fred under pistolens trussel, hvis arkitekt var Luigi, begyndte. Hans kaldenavn U Signorino ændredes til et tungere og mere ildevarslende Lezio, onkel. Det var ikke blot en respektfuld titel. Det var titlen på en mand, der var holdt op med at være en simpel bandit og var blevet skæbners dommer. Onkels strategi var revolutionerende for Ndrangetas arkaiske struktur. I stedet for at spilde ressourcer på skudvekslinger med konkurrenter, tilbød han dem et stykke af kagen, som var så enorm, at der var nok til alle. Denne kage var kokain. I begyndelsen af 90'erne blev Luigi Mancuso en nøglefigur i etableringen af direkte kontakter med de colombianske karteller. Ved at bruge forbindelser gennem Salvatore Mancuso, en af lederne af de colombianske paramilitære AUC, og, ironisk nok, søn af en italiensk emigrant, sikrede Limbardi-klanen sig eksklusive rettigheder til leverancer af det hvide guld i Europa. Mancusoerne købte ikke længere kokain fra mellemmænd. De tog det ved kilden i Sydamerikas jungler og garanterede colombianerne, hvad andre ikke kunne give. Absolut pålidelighed og havne, hvor tolderne så den anden vej. Det var i denne periode i 1992, ifølge vidnesbyrdet fra den angrebne mafioso Franco Pino, at det historiske topmøde fandt sted i turistkomplekset Sayonara i Nicotera. Ved samme bord samledes bosser fra Cosa Nostra, der søgte støtte i deres krig mod Rom, og ledere af Ndrangheta. Luigi Mancuso var der ikke som en simpel gæst. Det var ham, der sagde nej til sicilianerne. Han nægtede at deltage i åben terror mod staten og valgte vejen for den tavse infiltration. Dette afslag blev et vendepunkt. Mens den sicilianske mafia selvdestruerede med eksplosioner i Palermo og Firenze og tiltrak sig hele statsmaskineriets vrede,
trak Mancuso-klanen sig tilbage i skyggerne og akkumulerede kapital i stilhed. Luigi forstod, at ægte kontrol ikke er, når man frygter dig på gaden, men når du sidder på kontorerne hos dem, der skriver lovene. Det er netop i begyndelsen af 90'erne, at klanens aktive penetration i frimurerlogerne begynder. Det var et genialt skema i sin kynisme. Mafiosoer gik ind i dækkede, hemmelige loger, hvor de i uformelle omgivelser uden protokoller og nysgerrige øjne mødte dommere, anklagere, læger og borgmestre. Gråzone ville efterforskerne kalde dette rum årtier senere. Her, i de røgfyldte sale ved hemmelige møder, blev der løst spørgsmål, som det var umuligt at løse med en Kalashnikov. Luigi Mancuso blev mester i riffeldiplomatiet og forvandlede sig til manden, man gik til for at løse problemer, hvad enten det var at vinde en kontrakt for vejbygning eller at få en mildere dom. Men selv den mest dygtige strateg er ikke immun over for slag, hvis staten beslutter sig for at vågne op. I 1993, som en del af den store operation Tirreno, tildelte carabinierierne det første alvorlige slag mod Limbardis imperium. Luigi Mancuso blev arresteret. For enhver anden boss ville dette have betydet karrierens afslutning, men for onkel blev fængslet kun et kontorskifte. Dømt til 19 år. Senere blev straffen reduceret, men han afsonede en betydelig del af den, demonstrerede han en unik evne til at styre sin holding fra bag tremmer. Fængslets mure blev ikke en hindring for hans vilje. Ved at bruge et komplekst system af pitini, bittesmå sedler sendt via advokater og familiemedlemmer, fortsatte han med at godkende dødsdomme og indgå aftaler. Men det var netop hans fysiske fravær i frihed, der udløste forfaldsprocesser inden for familien selv. Mens Supremo læste filosofibøger i en højsikkerhedscelle, begyndte hans talrige nevøer og brødre, frataget hans jernhånd, at dele magten og glemte Luigis hovedregel: tavshed er guld. Perioden under hans fængsling blev en paradoksal tid. Udadtil virkede Mancuso-imperiet urokkeligt, idet det kontrollerede narkohandel og hvidvaskede millioner gennem turistkomplekser på gudernes kyst, men indadtil begyndte det allerede at blive tæret af ambitionernes rust. De unge ulve af den nye generation, opvokset med legender om rigdom, men uden kendskab til fædrenes disciplin, ønskede alt og med det samme. De begyndte at bryde de aftaler, som Luigi havde indgået, hvilket forårsagede konflikter, som onkel i årevis havde kvalt i fødslen. Fængslet, der var bestemt til at isolere monstret, bevarede blot hans autoritet og forvandlede Luigi til et levende ikon, en systemets martyr, hvis tilbagevenden blev afventet med næsten religiøs ængstelse. Alle forstod, når han slap ud, ville verden ændre sig igen, og mange af dem, der nu festede på ruinerne af hans disciplin, ville betale med blod. Operation Tirreno ødelagde ikke klanen, den tvang den kun til at mutere, til at blive endnu mere hemmelig, ond og farlig, og forberedte grunden for det blodigste kapitel i familiens historie, som ville udfolde sig, mens dens patriark betragtede himlen gennem trammerne. Da den tunge ståldør til cellen lukkede sig bag Luigi Mancuso i juni 2093, besluttede mange på kontorerne i Rom og Catanzaro, at mareridtet var forbi. Anholdelsen som en del af Operation Tirreno og den efterfølgende dom, først 30 år, derefter reduceret, men stadig lange 19 års fængsel, syntes at være det endelige punkt i Limbadi-bossens karriere, der på det tidspunkt allerede var lykkedes at trænge ind i Ndrangetas øvre liga. I anklagemyndighedens rapporter gik hans efternavn hånd i hånd med Calabriens mest anerkendte klaner, og for de lokale var han ikke blot Signorino, men onkel, manden hvis navn man ikke udtalte højt uden nødvendighed. Staten troede, at den endelig havde kappet hovedet af, og at den kriminelle strukturs krop uundgåeligt ville dø. Men fængslet viste sig for Luigi ikke at være en grav, men et kloster, hvor hans magt ikke opløstes, men blev næsten metafysisk. I modsætning til mange andre bosser, der mistede indflydelse umiddelbart efter at være havnet bag tremmer, håndterede Luigi sin fængsling som en ny ledelsesfase.
Han havde forberedt infrastrukturen på forhånd. Advokater, rene familiemedlemmer, gennemtestede kurerer inden for fængselssystemet. Alt dette forvandlede sig til et komplekst kommunikationsnetværk, hvorigennem hans vilje fortsat nåede de fjerneste afkroge af territoriet. Det primære våben, pizzini, bittesmå sedler, skrevet med en lille skrift, rullet sammen og gemt i cigaretpakker, madkrukker, tøjsømme. Disse sedler indeholdt ikke kun instruktioner om forretninger, men også domme, hvem der skulle leve og hvem der skulle dø. I en af de efterfølgende retssager ville angrebne klanmedlemmer fortælle, hvordan ordre om at dræbe, givet af Luigi fra cellen, nåede frem til bødlerne gennem en kæde af 4 eller 5 mellemmænd, hvoraf hver kun kendte sin del af sætningen, for at ingen, undtagen onkel, skulle have det fulde overblik. Men selv den mest sofistikerede fjernstyringsmekanisme kan ikke fjerne en simpel kendsgerning. Lederens fysiske fravær skaber et tomrum, som nogen nødvendigvis vil forsøge at udfylde. Operation Tirreno halshuggede toppen, men lod et helt lag af ambitiøs mellemledelse i frihed. Luigis brødre, fætre og nevøer, der i årevis havde levet i hans skygge, og pludselig følte, at der ikke længere var en mand over dem, hvis ord var lov. Mens Supremo indrettede sin celle og etablerede en rutine, der mere mindede om en munkecelle end et kriminelt skjulested, begyndte en brand at ulme i Limbadi, som han ikke kunne slukke gennem beton og tremmer. De Elevas-generationens familiemonolit, der i mange år havde været Mancusoernes trumfkort, fik sprækker. Brudlinjen gik lige gennem familiebordet. På den ene side var Luigis disciplinvogtere, der var orienteret mod tavse forretninger, kontrol med havne og udbud, arbejde gennem korruptionens gråzone. På den anden side den nye generations unge ulve, for hvem fortællingerne om 80'ernes blodige krige blot var de gamles legender. De var vokset op i en anden virkelighed, med penge, biler, natklubber. De ville have hurtige penge, og forstod ikke, hvorfor de skulle adlyde ordre fra en mand, de ikke havde set i årevis, og hvis befalinger kom i form af næsten ulæselige papirlapper. Det første symptom på den forestående katastrofe var den øgede lokale konflikt inden for selve klanen. Carabinierierne registrerede stridigheder mellem kontrollerede grupper fra Nicotera, Limbadi, Vibo Marina, der blot dagen før havde fungeret som en samlet organisme. I aflytningerne begyndte det utænkelige at lyde. Åben kritik af familiens beslutninger og kyniske kommentarer rettet mod de ældre. De unge militante sagde, at de gamle forstår ikke længere, hvordan man driver forretning, og de er bange for at trykke på aftrækkeren, hvor man skal trykke, og glemte, at det netop var denne moderation, der havde tilladt klanen at overleve årtiers krige med minimale tab på topniveauet. Overgangen fra skjult forrådnelse til åben koldbrand skete i 2003. Det var da, at efternavnet Mancuso for første gang i lang tid ikke kun lød som et synonym for styrke, men også for kaos. Mordforsøget på Francesco Mancuso, kaldet Tabaco, var et slag, der rystede hele Vibo Valentia. Hans bil blev gennemhullet af byger af automatvåben på en af landevejene, og kun tilfældigheder eller en andens fejl tillod ham at overleve. For en udenforstående kunne det have virket som endnu et mafia-baghold, men for dem, der kendte det interne køkken, var alt indlysende. Det var et slag indefra. De skød deres egne. Det vigtigste tabu, som Luigi i årtier havde indprentet i sine underordnedes hoveder, var blevet brudt. Rør ikke de interne, så længe der er en ekstern fjende. Statens reaktion lod ikke vente på sig. I det samme år 2003 startede Operation Dynasty, et navn, som anklagerne ikke valgte tilfældigt. De forstod fuldt ud, at de ikke blot havde at gøre med en kriminel gruppe, men med et dynasti, hvis rødder og grene omsluttede hele provinsen. Titusinder af arrestordrer, ransagninger, aflytninger, beslaglæggelse af aktiver. Alt dette afslørede for efterforskerne ikke en perfekt bygget pyramide, men et netværk, hvor knudepunkterne allerede trak i trådene hver til sin side. På anklagebænken endte repræsentanter for forskellige grene af klanen,
og afhøringsrapporterne var fyldt med gensidige beskyldninger og hentydninger til gamle nag. Billedet, dommerne så, adskilte sig drastisk fra det monolitiske billede, som efterforskningsorganerne i årtier havde tegnet sig, når de betragtede Mancuso-klanen udefra. Men det mest skræmmende paradoks i denne periode var, at klanens økonomiske magt, trods den interne krig, ikke svækkedes med noget nye højder. Mens familiens yngre medlemmer gjorde regnskaber op langs vejkanten og i gyderne, beskæftigede klanens white-collar medlemmer sig med en meget mere tavs, men indbringende forretning. De beslaglagde gudernes kyst, den maleriske strimmel af hav og klipper, som turistbrochurerne solgte som et paradis på jord. Gennem stråmandsvirksomheder, pres på lokale embedsmænd og banal fysisk trussel købte klanen grunde, licenser, hoteller, restauranter. Hvor der engang stod gamle pensioner og private villaer, voksede nye hoteller, campingpladser, ferielejligheder. Kokainpengene, der kom ind via havnen i Gioia Tauro, forvandlede sig til beton og glas, til lovlige arbejdspladser og skatter, som lokale politikere var villige til at lukke øjnene for, hvem der reelt stod bag dette økonomiske mirakel. Denne dualitet, blod på det interne kredsløb og økonomisk udvikling på det eksterne, gjorde klanen næsten usårlig. For mange indbyggere i regionen var Mancusoerne samtidig en kilde til frygt og den eneste virkelige kraft, der bragte penge til en døende provins. Staten var til stede i form af sjældne razzier og højlydte erklæringer, mens klanen var til stede i form af lønninger, kontrakter, turister. På baggrund af dette virkede selv store operationer som Dynasty og den efterfølgende Fatal Error, der også var rettet mod klanrelaterede strukturer, ikke som et slag mod systemet, men som en midlertidig fejl. Fra fængslet fulgte Luigi, ifølge efterforskningens data, nøje alle disse processer. Han modtog rapporter om, hvem der var i konflikt med hvem, hvilke aftaler der blev indgået, hvem der glemte at indbetale den skyldige procentdel til den fælles kasse. Hans tavshed i de år var tungere end enhver dom. Ingen forstod fuldt ud, hvordan han ville reagere, når han kom ud. Nogle håbede, at onkel ikke længere var den samme. Andre mente, at hans tid var forbi. Men der var også dem, der vurderede situationen nøgternt. Manden, der havde formået at opbygge en imperial struktur fra en fattig landfamilie, ville ikke roligt se sit afkom forvandle sig til en samling krigsførende bander. De vidste, at dagen for hans løsladelse ikke ville være en fest, men begyndelsen på oprydningen. Således blev årene mellem hans arrestation og hans tilbagevenden til frihed en tid med skjult mutation af klanen. Formelt forblev Mancusoerne den mest magtfulde kraft i Vibo Valentia. De kontrollerede narkohandel, havne og turisme, men i bund og grund var de allerede en anden organisme, rigere, mere integreret i den lovlige økonomi, men også meget mindre regerbar. Da celledøren til Luigi endelig åbnede sig i 2012, trådte han ikke ind i den verden, han havde efterladt sig i 1993. Foran ham lå en dobbeltvirkelighed. Ude den glitrende gudernes kyst med fyldte hoteller og et roligt hav. Inde en klan tæret af internt had og grådighed. Og netop i det øjeblik blev det klart, at der ikke ventede fred, men et nyt, endnu grusommere kapitel i historien, hvor onkel ville forsøge at samle stykkerne af sit imperium igen ved at bruge den eneste cement, han havde kendt hele livet, blod. Det, der skete natten til den 9. juli 2003 på en mørk og måneløs vej nær Spilinga, var ikke blot endnu et mafiaopgør. Det var en rituel helligbrød, en erklæring om borgerkrig. Da en snigmorders sorte silhuet dukkede op af mørket og lydløst åbnede ild mod bilen, hvori Francesco Mancuso, en af de ældre nevøer kaldet Tabacco, og hans betroede mand Raffaele Fiammingo kaldet Vikingen, befandt sig, gennemtrængte kuglerne ikke kun metal og kød. De splittede selve stoffet i familiekodekset, holdt sammen af årtiers blod og tavshed. Fiammingo døde på stedet, kvalt af blod, mens den alvorligt sårede Francesco, en af klanens søjler, kun overlevede ved et mirakel, for at blive et levende vidnesbyrd om, hvordan den gamle verden kollapser.
Det mest skræmmende ved dette attentat var ikke grusomheden, men gerningsmandens identitet. Bag dette angreb stod ingen fjender fra andre klaner eller politiet. Ordren, som efterforskerne senere ville fastslå, blev givet af Cosmo Michele Mancuso, offerets kødelige onkel, en af de Ellev-brødre, der besluttede, at tiden for de gamle regler var forbi. Mancusoernes blod blev udgydt på ordre af en Mancuso. Tabuet om intern familievold, der gjorde dem usårlige, var blevet fjernet. Efter denne nat sank Limbardi og hele Vibo Valentia-provinsen ned i vanvid. En æra begyndte, som i politirapporterne tørt ville blive kaldt splittelsen, men som for de lokale indbyggere blev til år med at leve i krydsild. Magtomrummet, skabt af Luigis arrestation, forvandlede sig til et sort hul, der opslugte hele familier. Cosmo Micheles fraktion, der støttede sig til rå styrke og støtte fra allierede klaner som La Rosa fra Tropea, besluttede, at den gamle model med stille forretninger ikke længere fungerede. De ville have alt med det samme. Mod dem stod andre grene af familien, herunder gruppen anført af Pantaleone Mancuso, kaldet Scarpuni, der forsøgte at bevare resterne af den gamle orden, men som selv blev trukket ind i hævnens blodige hvirvel. Det var ikke kun en krig om penge, det var en krig om identitet, unge mod gamle, rå styrke mod strategi, anarki mod hierarki. Forræderi blev den nye valuta. Gårsdagens våbenbrødre, der var vokset op sammen, havde døbt hinandens børn og delt brød, bestilte nu hinanden hos snigmordere. I 2004 blev Domenico Belsito demonstrativt henrettet på gaderne i den turistprægede by Pizzo. Officielt for et udenomsægteskabeligt forhold, der angiveligt havde vanæret familien. Men i virkeligheden var det en udrensning. Bonavota-klanen, der handlede i alliance med en af Mancuso-fraktionerne, eliminerede ubelejlige figurer og ryddede banen for det nye hierarki. Snigmorderne, heriblandt den fremtidige angrene Francesco Fortuna, handlede med en slagters koldblodighed. Velvidende at bag dem stod magtfulde beskyttere fra de Ellevas familie, der havde givet grønt lys til at nedslagte deres egne. Kaoset voksede som en snebold. Nye aktører trådte ind på scenen. Pisco Pisani, en ambitiøs klan fra Vibo Valentia, der fornemmende hegemonens svaghed, besluttede at udfordre Mancusoerne. Raffaele Moscato, en militant fra Pisco Pisani, der senere blev en af de mest værdifulde informanter, fortalte efterforskerne, hvordan de, da de så kongefamiliens interne fejder, havde fået mod til at begynde at planlægge mord på Mancuso-lederne ved at bruge bomber og baghold. Hvad der før virkede utænkeligt at angribe medlemmer af Limbardi-klanen, blev virkelighed. Pantaleone Scarpuni undgik ved et mirakel døden fra en kraftig bombe, placeret under hans bil. Som svar udløste Mancuso-hørende terror og skånede ingen. Mordet på Antonino Subo i 2012, dræbt netop mens han var under husarrest, blev endnu en påmindelse. I denne krig er der ingen regler. Men det mest chokerende ved dette blodige bakanal var, hvordan det flettedes sammen med forretninger. Mens biler brændte og mennesker døde på Calabriens veje, blev million-euro-spørgsmål løst på kontorerne. Andrea Mantella, en anden nøgleafhopper, beskrev denne periode som en tid med skizofreni. På den ene side dræbte de hinanden, på den anden side delte de kontrakter om affaldsbortskaffelse og opførelse af turistbyer. Mantella huskede, hvordan han diskuterede deling af indflydelsessfærer i Vibo Valentia med Pantaleone Mancuso og aftalte, hvem der skulle malke de lokale virksomheder, mens hans mænd forberedte endnu et attentat. En dag kunne de planlægge et baghold for deres fætter, og dagen efter sidde med ham på caféen, smile til hinanden og diskutere procenterne af et fælles byggeprojekt. Det var en krig af alle mod alle, hvor alliancer blev smedet om morgenen og brudt om aftenen med et skud i nakken. Luigi Mancuso betragtede denne opløsning fra fængslet. Han modtog nyheder om hver død, hvert forræderi. Han så, hvordan hans nevøer og brødre, forblændet af grådighed og ambitioner, ødelagde de fundamenter, han havde lagt i årtier. Han forstod, at klanen var forvandlet
til en krukke med edderkopper, hvor ikke den stærkeste, men den mest feje overlever. Men han vidste også, at tiden arbejdede for ham. Hver ny død, hver ny arrestation svækkede skismatikerfraktionerne og ryddede banen for hans tilbagevenden. Fra hans synspunkt var det en slags grusom, men effektiv, naturlig udvælgelse, der sorterede de svage, de dumme og de impulsive fra. Han behøvede ikke at gribe ind. Han skulle blot vente på, at fjendens lig, inklusive de interne, passerede foran hans celle. Og da fængselssportene i 2012 endelig åbnede sig, trådte han ikke ud på en bunke aske, men på en byggeplads, perfekt forberedt til opførelsen af en ny, endnu strammere magtarkitektur. Men det vidste kun han og de få, der havde bevaret deres loyalitet over for onkel i de mørkeste tider. Juli 2012 i Calabrien var uudholdeligt varm, men den sande temperatur steg ikke på termometrene, men derimod på lukkede politikontorer og rivaliserende klaners hovedkvarterer. Fængselssportene åbnede sig på vid gab, og en mand, der ikke havde været set på Vibo Valentias gader i 19 år, en hel æra, trådte ud i frihed. Luigi Mancuso, onkel, var vendt tilbage. Løsladt 11 år tidligere, takket være advokaters geniale arbejde, juridiske krumspring og upåklagelig adfærd, befandt han sig fri på det mest kritiske tidspunkt. Hans imperium, engang monolitisk, lå i ruiner efter borgerkrigen, og provinsen mindede om det vilde vesten, hvor hver landsby havde sin egen sheriff med et pumpehavlgevær og napoleonske ambitioner. Men dem, der forventede, at den gamle ville begynde at hævne sig, gøre regnskabet op og oversvømme gaderne med nyt blod, tog fatalt fejl. Luigi trak ikke pistolen. Han tog telefonen og begyndte at indkalde gæster. Hvad der fulgte, ville carabinierierne senere kalde den store forsoning. Men i Ndrangetas sprog var det pax mafiosa, fred påtvunget af en ubestridt autoritetsmagt. Som mødested for det historiske samling, der skulle standse det meningsløse blodbad, blev der ikke valgt dystre kældre eller forladte gårde, men solbeskinnede turistkomplekser ved kysten, som det legendariske Sayonara i Nicotera, et symbol på klanens lovlige magt. Det var en dybt symbolsk gestus. Netop her, 20 år tidligere, havde Luigi afvist sicilianernes krig mod staten. Nu samlede han de krigsførende fraktioner her, sine formastelige nevøer, lederne af den frække Pisco Pisani-klan, anerkendte bosser fra Reggio Calabria, for at fortælle dem én ting. Festen er forbi. Luigi præsenterede sig for dem, ikke som en tyran, der kræver underkastelse, men som en vis patriark, den eneste, der kunne garantere alle, ikke kun overlevelse, men også velstand. Han foreslog en aftale, man ikke kunne afvise, total våbenhvile i bytte for en andel i de nye, gigantiske skemaer. Han forklarede, mens han talte på fingrene til de unge ulve, der var vant til at tænke i termer af afpresning fra kiosker, at mens de skød hinanden for ufremkommelige landområder, passerede milliarder af euro i oliekontrakter, EU-udbud og byggeprojekter lige forbi dem. Hans autoritet var så stor, og argumenterne så tunge, at selv de stolte og uafhængige bosser fra De Stefano og Tegano-klanerne, eliten i Reggio Calabria, anerkendte hans særlige status. Luigi blev ikke blot familieoverhovedet, han blev kriminalitet, den øverste dommer for hele Vibo Valentia-provinsen, en slags pave i den kriminelle verden, hvis ord var lov, der ikke kunne diskuteres. Men bag denne anstændige facade af diplomati og pacifisme skjulte sig et nådesløst jerngreb. Dem, der ikke forstod den subtile hentydning eller betragtede onkels pacifisme som et tegn på senil svaghed, ventede en skæbne, der var langt mere frygtelig end en kugle i panden. I provinsen begyndte man igen med rædsel at tale om Lupara Bianca. Folk forsvandt simpelthen. Uden støj, uden skrig, uden skudvekslinger på pladserne. En bonde, der stædigt nægtede at sælge jord til et nyt hotel. En ung militant, der i hemmelighed havde besluttet at arbejde uden for den fælles kasse. Et tilfældigt vidne, der havde talt for meget på baren efter et par glas vin. De kom simpelthen ikke hjem.
Deres lig opløstes i syre, blev fodret til svin eller blev en del af fundamentet for de nye motorveje, som klanens firmaer byggede. Luigi viste tydeligt, han er ikke imod vold som metode, han er imod støjende vold, der forstyrrer forretningen. Stilhed blev hans varemærke. Hvis alle i 2003 hørte skud og eksplosioner, var der i 2013 i Limbaži en gravagtig, rungende stilhed, der fik blodet til at fryse i de lokale indbyggere. Luigi helligede sig især problemet med Pisco Pisani, de frække opkomlinge fra Vibo Valentia, der udnyttende magttomrummet under hans fængsling, havde vovet at udfordre mancusoærernes hegemoni. Han ødelagde dem ikke med egne hænder, hvilket ville have tiltrukket politiets opmærksomhed. Han handlede mere snedigt. Han satte dem op mod Patania-klanen fra Stefanaconi og lod dem udmatte hinanden i en grusom, meningsløs hævn. Kulminationen på denne massakre var mordet på bossen Fortunato Patania, hvilket udløste en kædereaktion af hævn. Luigi overvågede dette blodbad fra sidelinjen som en dukkefører, der trækker i trådene, og kastede af og til våben eller information til den ene eller den anden part. Da begge grupper var så svækkede, at de ikke længere udgjorde en reel trussel, absorberede han simpelthen deres territorier og aktiver. Det var en mesterlig lektion i machiavellisk politik. Fjenderne ødelagde hinanden, og vinderen fik alt, praktisk talt uden at gøre sine hænder beskidte. Omkring 2014 var restaureringsprocessen fuldført. Mancuso-imperiet var genopbygget fra asken, men det var nu et andet imperium, mere komplekst, hybrid. Det var ikke længere kun baseret på frygt og vold. Det var baseret på konsensus og penge. Luigi skabte et system, hvor hver klan, hver familie blev tildelt sin præcise rolle og sin andel af kagen, hvad enten det var narkotikahandel, byggeri eller landbrug. Han forvandlede anarkiet af feltkommandanter til en velsmurt korporation, hvor disciplinen blev opretholdt, ikke af en pistol mod tændingen, men af udsigten til fabelagtig berigelse. Men som enhver absolut monark, der sidder på toppen af bjerget, forstod han, jo højere du klatrer, desto flere mål tegnes der på din ryg. Og mens han fejrede sejren i skyggen af Limbadis århundrede gamle oliventræer og modtog bønner, blev skemaer allerede tegnet og dossierer samlet på anklager Nicola Gratteris kontor i Catanzaro, som et par år senere ville forvandle denne triumf til aske. Fra 2014 smed Limbaži, et lille, ubetydeligt punkt på Calabriens solsvidte kort, endegyldigt masken som en deprimeret landbrugsby og forvandlede sig til et operativt center for ledelsen af et transnationale foretagende, hvis sorte omsætning ville misunde mange virksomheder på Fortune 500-listen. Luigi Mancuso, arkitekten bag denne nye, skræmmende virkelighed, var den første blandt Ndrangheta-bosserne, der forstod, at den klassiske mafia var en arkaisk anakronisme. Hvorfor risikere friheden ved at indkassere små bestikkelsessummer fra små butikker og intimidere bønder, når man kan styre økonomien i en hel region? Æraen, som efterforskerne fra DDA, Distriktsdirektoratet for Antimafia, senere ville kalde korruptionens industrialisering, begyndte. Onkels imperium snyltede ikke længere blot på statens krop. Det blev selv stat. Idet det erstattede dens institutioner med sine egne. Hospitaler i Vibo Valentia, kontrakter for opførelse af føderale veje, multimillionkontrakter for affaldsbortskaffelse og skolebespisning. Alt dette kom under total kontrol af firmaer direkte eller indirekte forbundet med klanen. Læger fik kun stillinger som overlæger med familiens godkendelse, og asfalten på de nye motorveje blev blandet med sand fra stenbrud ejet af mancusoernes stråmænd. Men denne totale kontrol over territoriet var blot fundamentet. De virkelige, astronomiske penge befandt sig der, hvor stor geopolitik, energistrømme og organiseret kriminalitet krydsede hinanden. Kulminationen på denne globale strategi var operationen kendt i de juridiske arkiver som Petrol Mafie. Det var et projekt, hvis omfang og dristighed slog selv anklagerne i Catanzaro, der var vant til alt. Mancusoerne, der indgik en strategisk alliance med den napolitanske Camorra,
især med den indflydelsesrige Moksha-klan, gik ind i en grushandel med brændstof, blodomløbet i enhver økonomi. Skemaet var genialt i sin enkelhed og frækhed. Gennem et forgrenet netværk af fiktive virksomheder og engangs papirfirmaer importerede de gigantiske mængder brændstof fra Østeuropa, idet de snedigt unddrog sig moms og punktafgifter for hundredvis af millioner af euro. Dette gjorde det muligt at sælge benzin og diesel på de kontrollerede tankstationer til dumpingpriser, hensynsløst ødelægge lovlige konkurrenter og de facto monopolisere markedet i hele regioner af Italien. Men det mest interessante og skræmmende skjulte sig i detaljerne i dette internationale partnerskab. Sporene af olieordningen førte ikke kun til Napoli eller Rom, men også langt mod øst. I efterforskningsmaterialet dukkede navnene op på kazakhstanske oliemagnater og russiske oligarker, der søgte sikre kanaler til hvidvaskning og legalisering af deres kapital i Europa. Mancuso-klanen blev den ideelle partner for dem. Den leverede dækning, upåklagelig logistik via sine havne og, vigtigst af alt, absolut tavshed. Møderne fandt sted på luksushoteller i Rom og Milano, hvor repræsentanterne for landmafiaen fra Limbadi, der havde skiftet arbejdsjakker ud med skræddersyede jakkesæt, diskuterede forretningsbetingelserne på lige fod med folk, der talte med en tung slavisk accent. Luigi Mancuso demonstrerede, at Ndrangheta ikke blot er en regional bande, men et globalt brand, der er i stand til at operere hvor som helst i verden, fra Kazakhstans uendelige stepper til Londons finansbørser. En særlig, næsten filmisk rolle i dette spindelvæv blev spillet af Anna Betoja, kendt i mondæne kredse som Anna Betz, sangerinde, jetsedame og en oliemagnats enke, der blev det offentlige ansigt udad til for dette kartel. Hendes omfattende forbindelser i Roms høje samfund, venskab med senatorer og kontakter i Vatikanet åbnede døre, der var spærret for folk med efternavnet Mancuso. Det var Luigis klassiske taktik at bruge rene, respektable mennesker som facade for beskidte forretninger. Mens Anna strålede ved velgørenhedsreceptioner og på magasinforsider, lagde olietankere med ulovlig olie til kaj i klanens kontrollerede havne, og pengene flød i strømme til skattely, sikkert skjult bag et komplekst system af truster og stråmandsdirektører. Luigis ledelsesmetode nåede i denne periode sit højdepunkt og kan beskrives med en sætning: skyd ikke, hvis du kan købe. Han perfektionerede kunsten at infiltrere statslige strukturer. Højtstående politifolk, dommere, skatteinspektører, mange af dem endte på klanens hemmelige lønningslister. Mancuso gav ikke blot banale bestikkelsespengene i kuverter, han ydede tjenester og skabte et netværk af debitorer. At hjælpe med at placere anklagerens søn på et prestigefyldt universitet, løse et følsomt problem med et banklån, lægge pres på en ubehandelig chef, onkel blev en uundværlig person for dem, der i embedspligt skulle have sat håndjern på ham. Han blev usynlig, opløst i den lovlige verden, og blev en uadskillelig skyggedel af den. Men denne tilsyneladende usårlighed var en vildledende illusion. Luigi troede sandsynligvis oprigtigt, at hans sofistikerede system af checks and balances, hans dybe forbindelser i de hemmelige frimurerloger, herunder Ungarnlogen, der dukkede op under efterforskningen, og venskab med verdens mægtige, gjorde ham urørlig. Han glemte en gammel sandhed. I ethvert korthus, uanset hvor højt og solidt det måtte virke, er der altid et bærende kort, som det hele hviler på. Og mens han byggede storslåede planer for erobringen af nye markeder og udvidelsen af sin indflydelse, modnedes et oprør i hjertet af hans egen familie, lige under næsen på ham. Et oprør, ikke om penge eller magt, men om noget farligere, om hævn og forløsning. Ekkoet af skuddene fra den samme nat i 2003, da en bror skød en bror, var ikke død ud. Det havde blot gemt sig og ventet på sin time til at vende tilbage i skikkelse af en mand, som Luigi betragtede som sit eget kød og blod, klanens gyldne dreng, men som ville blive hans værste mareridt og hele imperiets graver. Den Athene. Juni 2018,
blev for Mancuso-klanen en dato, der i sin destruktive kraft overgik alle politiets razziaer og domme fra de sidste 4 år til sammen. På denne trykkende sommerdag, i det sterile tavshed i afhøringsværelset, en uge før fødslen af hans datter, gjorde den 30-årige Emanuele Mancuso, søn af den magtfulde Pantaleone, ingeniøren, og nevø af selve Supremo Luigi, det utænkelige. Han bad om at tale med anklageren. For de Ellevas familie var det ikke blot et forræderi. Det var et dolkestød direkte i hjertet, påført af ens egen hånd, en selvmordsgerning for slægtens ære. For første gang i historien om det uforgængelige dynasti, der pralede af aldrig at have sunget over for politiet, selv under trussel om livsvarigt fængsel, besluttede en af dets gyldne drenge, imperiets kronprins, der blev forberedt til at styre millioner, at overtræde den hellige omertag, tavshedsløfte. Og årsagen var ikke den banale tørst efter penge eller frygt for fængsel, men et menneskeligt ønske, der i Ndrangetas grusomme verden betragtes som en utilgivelig svaghed. Ønsket om at blive far, og ikke en fængselsbetjent for sit eget barn, at bryde kæden af den forbandelse, der havde lænket hans familie i generationer. Emanuele var ikke en almindelig soldat eller en gadesælger, hvis viden var begrænset til et par navne og skjulesteder. Han var vokset op i systemets epicenter og havde suget klanens mørkeste hemmeligheder til sig med modermælken. Han vidste ikke kun, hvor fjendernes lig var begravet, men også hvor nøglerne til offshore-konti var skjult. Han havde set bagsiden af oliemafiaen og kendte til de hemmelige møder på luksushoteller i Rom, forbindelserne til frimurerne, og hvordan onkel Luigi manipulerede dommere og politikere som marionetter. Hans vidneudsagn blev for efterforskningen ikke blot en samling beviser, de blev et detaljeret kort over minefeltet, som hele klanen hvilede på. Da nyheden om hans samarbejde sivede ud over Pagliarelli-fængslets tykke mure, udbrød der panik i Lombardi, der grænsede til kollektiv hysteri. Klanen, der var vant til at løse ethvert problem med hjælp fra bly eller penge, stod over for en fjende, som man ikke blot kunne dræbe, fordi han allerede var under statens beskyttelse i vidnebeskyttelsesprogrammet. Og så besluttede familien at dræbe hans sjæl. En hidtil uset kampagne af psykologisk terror begyndte, uovertruffen i kynisme og grusomhed. Mancuso-familien, inklusive den biologiske mor Giovanna del Vecchio og tante Rosaria, brugte det mest hellige, den nyfødte datter, som et afpresningsvåben. Den lille pige, der kun var få dage gammel, blev forvandlet til gidsel i denne nervekrig. Emanuele fik via advokater og slægtninge overbragt monstrøse beskeder. 10 tavs, ellers vil du aldrig se hende tage sin første skridt. Hun vil vokse op og hade dig. Hans kone blev tvunget til at opgive beskyttelsesprogrammet, og hans bror Giuseppe til offentligt at fornægte ham som en forræder. Det var den gamle verdens, den arkaiske og nådesløse dødskamp, der oprigtigt ikke kunne forstå, hvordan man kunne bytte den århundredgamle familieære, respekt og adgang til millioner af euro for en almindelig persons elendige liv med et nyt navn. I aflyttede fængselssamtaler kaldte slægtninge ham hadsk Judas, rotte og slægtens skam, uden at indse, at netop denne skam var blevet dødsdommen for dem alle. Men Emanuele, i modsætning til familiens forventninger, brød ikke sammen. Tværtimod overbeviste dette monstrøse pres ham kun om, at han havde truffet det eneste rigtige valg. Han forstod, at for klanen er intet helligt, ikke engang blodbånd. Han begyndte at tale endnu mere med fordoblet raseri. Han afslørede detaljeret den internationale narkohandels struktur, pegede på kortet på hemmelige marihuana-plantager i bjergene, der blev bevogtet af droner og til tænderne bevæbnede militante, overgav navnene på stråmænd, som villager og virksomheder var registreret under. Og, vigtigst og farligst, han afgav direkte, dødbringende vidneudsagn mod den urørlige selv, mod Luigi Mancuso. Han fortalte efterforskerne, hvordan onkel havde genopbygget imperiet sten for sten efter sin løsladelse fra fængslet,
hvordan han snedigt havde forsonet de krigsførende klaner i de berømte topmøder, og hvordan han havde bygget et system af total kvælende kontrol over Vibo Valentias økonomi. Emanuele rev masken af den vise fredstifter og velgører fra sin onkels ansigt og viste verden en kynisk dukkefører, for hvem mennesker, selv blodsbeslægtede nevøer, kun er forbrugsmateriale i det store spil om magten. For Luigi Mancuso blev Emanuels forræderi begyndelsen på enden, punktet uden tilbagevenden. Han, der havde overlevet blodige krige med konkurrenter i 80'erne, lange fængselsstraffe i 90'erne og talrige politiaktioner, befandt sig absolut magtesløs over for slaget indefra, fra sit eget kød og blod. Hans perfekte system, bygget på frygt, profit og absolut loyalitet, fik en fatal fejl, hvor han mindst forventede det. Den gyldne dreng, som de måske så som fremtidig leder, blev dynastiets graver, og mens Luigi febrilsk forsøgte at redde sine aktiver, overføre dem til nye stråmænd og aktivere gamle forbindelser i domstolene i håb om at miskreditere sin nevø, blev den endelige plan for Operation Rinascita Scott allerede udarbejdet på anklager Nicola Gratteris kontor i Catanzaro. Emanuels forræderi blev den manglende nøgle, den Rosetta-sten, som efterforskningen i årevis havde manglet for at decifrere Ndrangetas kode og åbne dørene til Limbadis uindtagelige fæstning. Og da disse døre endelig åbnede sig, så verden bag dem ikke det kriminelle imperiums storhed, men forrådnelse, forfald og frygt. Den 19. december 2019 begyndte for Calabrien ikke med den sædvanlige solopgang over det Tyrrhenske hav, men med den øredøvende støj fra militærhelikopternes rotorer, der skar gennem nattens stilhed over de søvnige provinser Vibo, Valentia og Catanzaro. Det virkede som begyndelsen på en storstilet militær operation, og det var det i bund og grund også. En krig fra staten mod dens mest frygtelige interne fjende. Operation Rinascita Scott, symbolsk opkaldt efter genfødslen af den jord, der i årtier var blevet stranguleret af mafiaen, og til minde om den legendariske FBI-agent Scott W. Binger, blev kulminationen på anklager Nicola Gratteris årelange, titaniske og dødeligt farlige arbejde. 3.000 karabinierier, elitespecialstyrker fra GES, hundredvis af pansrede køretøjer, hundeenheder. Staten besluttede at udføre et slag med så stor destruktiv kraft, at kun rygende ruiner ville være tilbage af Luigi Mancusos usynlige imperium. Men denne grandiose operation havde sin egen dramatiske hemmelighed, som kun forkendte. Den startede 24 timer tidligere end planlagt i et nødimproviseret regime. Gratteri, en mand, der har levet under beskyttelse i nu 3 år, vidste udmærket, at han havde at gøre med en modstander, der ser gennem mure og hører gennem beton. Onkel Luigi havde bygget et system, hvor information var den mest værdifulde og dyre vare. For dage før X-time modtog anklageren et alarmerende, isnende signal. Der var sket en lækage i toppen. Nogen blandt de korrupte muldvarper i retten eller i politiets øverste rækker havde hvisket til den rette person, at Harmageddon var under forberedelse. I Limbadi begyndte en stille, men febrilsk evakuering. Bosserne brændte kompromitterende dokumenter, pakkede millioner i kontanter i vakuumpakker og forberedte sig på at forsvinde ned i deres forgrenede underjordiske bunkere, bedre udstyret end visse luftværnsbunker. Gratteri havde et valg, hvor hans karriere og liv afhang af det. Annullere operationen, tillade forbryderne at flygte og reorganisere sig, eller risikere alt og slå til øjeblikkeligt i håb om overraskelseseffekten. Han valgte risikoen. Hovedmålet, præmie nummer 1, var selvfølgelig selveste Luigi Mancuso. Men Supremo sad ikke i sin befæstede villa i Limbadi og ventede på håndjernene. Han var på rejse, i bevægelse, hvilket gjorde hans fangst til en opgave med en stjerne. Mancuso vendte tilbage fra Milano med højhastighedstoget Frecciarossa, symbolet på det moderne Italien, som han så succesfuldt malkede.
Han følte sig sandsynligvis i absolut sikkerhed, overbevist om, at hans dybe forbindelser i de hemmelige frimurerloger og i høje politiske kredse ville have advaret ham om enhver fare, længe før karabinierierne modtog den underskrevne ordre. Han vidste ikke, at i det samme øjeblik i togvognen, kamufleret som almindelige, trætte pendlere og turister, allerede rejste kæmpere fra eliteenheden GIS. De fulgte hver en bevægelse, hver en slurk kold kaffe, hvert et blik mod det mørke vindue og ventede på kommandoen. Anholdelsen fandt sted på La Mesia Terme station, da toget bremsede, uden Hollywood-skudvekslinger, uden filmjagter på togvognenes tage. Toget stoppede, dørene åbnede sig med et sus, og onkel så foran sig ikke de sædvanlige chauffører og livvagter, men geværernes sorte løb og specialstyrkernes uigennemtrængelige masker. Gratteri ville senere sige med professionel tilfredshed: han forstod ikke engang, hvad der skete. Vi tog ham lunken. Han nåede ikke engang at foretage et telefonopkald. Det var afslutningen på en æra, finalen på 3 års kat- og musleg. Manden, de betragtede som et spøgelse, signorino, uopnåelig for loven, stod på perronen omgivet af specialstyrker og virkede i det øjeblik ikke som den almægtige don, der afgør skæbner, men som en almindelig træt ældre mand i en dyr frakke, der havde tabt sin sidste og vigtigste kamp. Men Luigis anholdelse var kun toppen af et gigantisk isbjerg. Den nat i hele Italien, fra det industrielle Lombardiet til det landbrugsprægede Sicilien, og endda uden for dets grænser, i Tyskland, Schweiz og Bulgarien, smækkede hundredvis af håndjern på én gang. 324 arresteret. Et tal, der tog pusten fra erfarne advokater og journalister. Blandt de anholdte var der ikke kun de sædvanlige militante med fængselstatoveringer og knivsår. I Gratteris store net endte den samme gråzone, som der så længe var blevet visket om, men som man havde frygtet at røre ved i årtier. Kendte advokater, borgmestre, oberster i karabinerierne, domstolsansatte. Mest højlydt og skandaløst var anholdelsen af Giancarlo Pitelli, kendt advokat, frimurer og tidligere senator for partiet Forza Italia. Pitelli var ikke blot en forsvarer for mafiosoer i retten. Han var deres bro til den lovlige verden, en rådgiver af en ny type, der forbandt Ndrangetas beskidte og blodige penge med frimurerlogernes rene kontorer og bankkonti. Under ransagningerne opdagede karabinierierne gemmesteder, hvis indhold mere mindede om rekvisitter til en spionthriller end virkeligheden. De fandt ikke kun bjerge af kontanter pakket i plastik og våbenlagre, der kunne bevæbne en lille hær, men også de berømte pizzini, krypterede beskeder, som Luigi brugte til at styre imperiet fra skyggerne. Der blev fundet lister over medlemmer af hemmelige loger, hvidvaskningsskemaer via bitcoin og eliteejendomme i Londons centrum. Det blev afsløret, at Lombardy ikke blot er en gudforladt landsby i Syditalien, men et nøglepunkt i det globale kriminelle netværk, der omsluttede det halve verden. Aflytningerne, som anklagemyndigheden havde foretaget i årevis, registrerede tusindvis af timers samtaler, hvor alt blev kynisk og dagligt diskuteret. Fra mord på konkurrenter til udpegning af nødvendige dommere og fordeling af statslige kontrakter. Disse optagelser blev mafiaens egen stemme, der endelig talte imod sig selv i retten. Operation Rinascita Scott blev det største og mest betydningsfulde slag mod organiseret kriminalitet siden den historiske Maxi Processo di Palermo i 1986, da bosserne fra Cosa Nostra blev dømt. Men hvis det dengang var folk, der sprængte motorveje i luften, der sad på anklagebænken, så stod Ndrangheta, Mafia 2.0, tavs, utroligt rig og dybt integreret i staten, nu foran retten. Gratteri viste hele landet, at myten om Mancuso-klanens usårlighed kun var en myte, skabt af frygt og tavshed. Onkel viste sig ikke at være en halvgud, men en almindelig kriminel, hvis magt hvilede på korruption og vold. Og den kolde decembermorgen,
da Han Krumbøjet blev ført i den pansrede varevogn under kameraernes blitzlys, følte beboerne i Vibo Valentia for første gang i mange år, at luften var blevet lidt renere. Men de vidste også, lært af den bitre erfaring, at hugge hovedet af dragen er kun halvdelen af arbejdet. Nu skulle den sværeste og længste del komme, retssagen, hvor denne drage ved hjælp af landets bedste juridiske hjerner ville forsøge at bevise, at den blot var en uskadelig firben, offer for vilkårlighed. Da dørene til den specielt byggede bunkerretssal i Lamesia Terme, en monumental struktur af beton og stål, i november 2023 endelig åbnede sig for afsigelsen af dommen, stod hele Italien, fra de snedækkede Alper til det solrige Sicilien, stille i spændt forventning. Det var ikke en almindelig retsbygning, hvor skæbnen for småtyve afgøres, men et sandt arkitektonisk monster, en Themis-fæstning, opført på rekordtid på blot få måneder, specielt til denne retssag. Det virkede som om staten selv ønskede at vise, normale domstole med deres træpaneler og knirkende gulve er simpelthen fysisk og moralsk ude af stand til at indeholde så meget koncentreret ondskab. 3.300 kvadratmeter sterilt rum, 1.000 pladser til tilskuere og advokater, snesevis af pansrede buer, der mindede om højteknologiske middelalderfængsler, og hundredvis af skærme. Alt dette skabte kulisserne til finalen på det største juridiske drama i Italiens moderne historie siden Maxi Processo. På anklagebænken sad ikke blot spredte kriminelle, men et helt komplekst økosystem, et tværsnit af et sygt samfund. Fra grusomme gudfædre, der afgjorde regioners skæbner med et nik, til grå bureaukrater, der solgte deres underskrift på et dokument for en kuvert med euro. Men hovedpersonen, det usynlige spøgelse, der svævede over salen og afspejlede sig i vidnernes skræmte øjne, forblev Luigi Mancuso. Hans stol i det centrale bur var demonstrativt tom. Hans sag var blevet udskilt og forenet med Petrolmafie-sagen. Det var hans forsvars sidste, desperate strategiske træk, et forsøg på at forsinke det uundgåelige, vinde tid. Men selv denne manøvre kunne ikke skjule den indlysende kendsgerning. Det imperium, han havde bygget i et halvt århundrede, var endegyldigt kollapset. Da dommerpræsident Brigitta Cavazzino, en kvinde med et jernblik, begyndte at læse dommen op, lød hendes stemme i salens stilhed monoton og rytmisk, som en metronom, der nådesløst målte de andres livsår, der nu skulle tilbringes bag tremmer. Oplæsningen af den uendelige liste af efternavne og straffe varede i 1 time og 4 minutter, en evighed for dem, der sad i burene. Det endelige tal lød som et tungt hammerslag på ligkistens låg. 2.200 års fængsel for 207 tiltalte. Det var ikke blot en tør juridisk dom, det var en hel æras epitafium om straffrihed. De tungeste straffe, praktisk talt livstidsdomme, på 3 år, modtog Luigis nøgleløjtnanter og kammerater. Saverio Razionale, manden med lommeregneren i stedet for hjertet, der kontrollerede klanens finansielle strømme i Rom, og Paolino Lobianco, ansvarlig for gaden og afpresning i Vibo Valentia. Men endnu mere betydningsfuld, næsten revolutionerende, var dommen for de såkaldte white-collar-kriminelle. Giancarlo Pitelli, tidligere senator, kendt advokat og frimurer, et symbol på urørlighed og mafiaens kriminelle sammensmeltning med staten, modtog 11 år. Hans strålende karriere, bygget på håndtryk i lukkede loger og hvisken på stille kontorer, endte med skam i en fængselscelle. For mange italienere var dette et chok og en åbenbaring. For første gang anerkendte staten på et så højt niveau, at en mand i et dyrt jakkesæt med et deputatmærke kan være en lige så farlig mafioso som den, der holder en afskåret haglgevær i hånden. Ikke mindre sigende og symbolske var også andre domme, der ødelagde myterne om den gode mafia. Giovanni Giamborino, manden, der for at behage klanen, forsøgte at slette en 1000-årig historisk vej fra jordens overflade for at bygge en ulovlig ejendom derpå, modtog en streng straf. Hans sag blev et symbol på klanens barbariske holdning til historie, kultur og lov.
som en irriterende hindring, der kan fjernes med en bulldozer eller en bestikkelse. Giuseppe Mangone, en anden nøglefigur i det komplekse system for hvidvaskning af penge gennem agroindustrien, modtog over 10 år, hvilket blev et signal til alle mafiaens grå bogholdere. Nicola Gratteri, manden der bogstaveligt talt har ofret sit liv på alteret for denne kamp, idede han ofrede sin frihed og familiens sikkerhed, skjulte ikke sine følelser, da han mødte hundreder af journalister efter domsafsigelsen, men han fejrede heller ikke triumfen. Vi har befriet området, sagde han og kiggede over kameraerne med et træt blik. Vi har skabt et tomrum. Nu er civilsamfundets opgave at besætte dette rum, at fylde det med ærlige forretninger og kultur. Ellers vil de vende tilbage. Mafiaen tåler ikke et tomrum. I hans ord lå den bitre sandhed fra en mand, der kender sin fjende alt for godt og alt for længe. Hvad angår selve Supremo, Luigi Mancuso, så blev hans skæbne afgjort parallelt i en anden retssal, men med samme fatale og irreversible udfald. I retssagen Petrol Mafia, hvor hans forbindelser til kazakhstanske oliemagnater, russiske oligarker og internationale karteller kom frem i alle detaljer, blev onkel idømt 30 års fængsel. For en mand i hans alder, vant til luksus og magt, er dette de facto en dødsdom udvandet over tid. Stålburet lukkede sig endegyldigt. Den arkitekt bag den nye Ndrangheta, den visionære i den kriminelle verden, der drømte om at forvandle mafiaen til en lovlig global korporation og næsten lykkedes, vil ende sine dage i en isolationscelle, frataget sit hovedvåben, tavsheden, telefonen og forbindelserne. Men da den første eufori over de sensationelle overskrifter havde lagt sig, og tv-kanalernes varevogne havde forladt Lamezia Terme, faldt der en mærkelig, foruroligende, rungende stilhed over Vibo Valentia. De lokale indbyggere, belært af årtiers bitre erfaringer med skuffelser, ved, Ndrangheta er ikke blot en organisation med en medlemsliste, det er en mentalitet, en social virus, der muterer under pres. Operation Rinascita Scott har halshugget hydraen, men dens enorme krop, det forgrenede netværk af skjulte aktiver i offshore-områder, de dybt rodfæstede korruptionsforbindelser, den frygt, der er indlejret i generationers hjernebark, alt dette er ikke forsvundet nogen steder hen. I skyggen af de befriede troner, i mørke gyder og lukkede chats, bevæger nye ambitiøse rovdyr sig allerede. De er unge ulve, der ikke husker Luigis æreskodex, ikke kender til diplomati og er klar til at oversvømme gaderne med nyt blod for en hurtig magtdeling. Luigi Mancuso har tabt sin krig, men Mancuso-metoden, filosofien om total kontrol, infiltration og usynlig magt, har overlevet som en giftig arv, der venter på en ny, endnu grusommere mester, der vil vove at samle den krone op, der faldt i mudderet. Og måske er denne nye onkel netop nu, i en ubetydelig bar i Calabrien eller på et kontor i City of London, allerede ved at skrive det første kapitel i den næste endnu mere skræmmende historie.